velkommen til den her video på Spor 23. Mit navn er Johanne, og i dag sidder jeg med Umut. Umut, du er jo oprindeligt fra Tyrkiet. Hvornår og hvorfor kom du til Danmark? Vi var ret vilde med velfærdssystemet, man kunne snylde på. Nej, hvad er det? Min mor kom herop, fordi at hun havde familie her. Og hun efter skilsmissen, så manglede hun ligesom et sted at være sammen med hendes børn, hvor der var fred og ro. Så kom vi til Odense alle steder. Det var ikke så fredet, vil jeg sige. Nej, det var det. Det var meget hyggeligt. Du har fortalt om, at du fik mange hadbeskeder under Vild Med Dans. Kan du fortælle lidt mere om det, og hvordan du håndterede dem? Dem fik jeg nogen af. Mm. Og der er jo det, at lidt ligesom i skolegården, når man svarer tilbage på den samme måde, som man bliver snakket til, så forstærker man et effekt. Og effekten af, at nogen skriver grimt, og man så svarer grimt, så bliver det ligesom det, der fylder meget i ens platform. Det tænkte jeg var det smarte at gøre dengang, fordi at jeg tænkte, at folk skal da have det som de selv, deres egen medicin, ikke? Det jeg ikke lige havde tænkt over, det var, at jeg var jo blevet kendt, og der er jo rigtig mange mennesker, der vil have kontakt til mig. Så når jeg kun svarede dem, der skrev noget lort, med lort, så var der også andre, der gjorde det, fordi så kunne det få et svar fra mig. Ja. Og det gjorde også, at jeg ligesom stoppede med at læse alle de gode beskeder. Det skal man også huske på, ikke? At der var jo rigtig, rigtig mange flere gode beskeder, men det var ikke det, jeg søgte efter. Jeg var sådan mere opsøgende efter at skulle læse de negative. Ja. Jeg fik nogle gode råd dengang om, at jeg faktisk bare skulle lade den være. Og det lyder jo meget simpelt, når man får en grim besked, så tænker man, nu skal jeg svare, eller så læser man lige igen, for så bliver man ked af det. Men man skal faktisk lade den være. Det er så meget, kan jeg se, at alene det er, at ikke slette, ikke blokere og ikke svare, det er faktisk det største, man kan gøre. Fordi der er altid nogen andre, der vil, hvis det bliver for vildt, så er der altid nogen andre, der vil sige, at det skal stoppe. Eller så bare det, at der ikke kommer en respons, så bliver du ikke spændende længere. Du har tidligere været med i det program, der hedder Over Atlanten. Hvad lærte du af den tur? Jamen, det at sejle og være væk i så lang tid fra civilisation, det var ret fedt. Det at sådan mærke den ægte savn til nogle andre mennesker i ens hverdag, fordi i dag der er det jo meget let at gå ind og facetime med nogen, eller bruge forskellige SoMe til at hele tiden være opdateret i, hvad der sker derhjemme. Og jeg vidste egentlig godt, hvor hårdt det ville være, men på et eller andet sted, så havde jeg lyst til at mærke den der savn igen. Det var en vild oplevelse. Dag 4, der brudte jeg sammen, der gik jeg op på min hængekøje og græd. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg var sådan, jeg kunne slet ikke være i det lige pludselig. Og så tænkte jeg, at det var ligesom sådan en mur, man rammer. Og derfra, så accepterer man, at man er på den her båd. Og der er en realitet, der hedder Lars Lykke, der sidder et eller andet sted og ryger. Og det kan man ikke slippe fra. Så på turen, der havde jeg for første gang i mange år tid til at sidde og tænke. Det havde jeg ikke haft tid til. Jeg havde ikke givet mig selv tid til. Jeg var rigtig god til at have travlt. Så det var et ret lærerigt tur, som jeg tror ville gavne. Altså ikke, at man skal sejle over Atlanten, men det at få lov til at være et sted, hvor ligesom ens omgivelser forsvinder, så man ligesom kan være alene. Helt alene var jeg jo ikke, men det, at du det ligesom er væk fra den omgivelse, det gør noget ved menneskehjernen, så begynder man at tænke lidt anderledes. Ikke? Så det var en fantastisk tur, og så har jeg badet med Lars Lykke på turen. Ikke? Det kan man også fortælle til enhver anledning. Ja. Vi har dog ikke savet hinanden, men det var tæt på. Ja. Sovs er en vigtig del af din madlavning. Hvis du skulle vælge en sovs, du kun måtte spise resten af dit liv, hvilken en skulle det så være? Ja. Den er hård, ikke, den spørgsmål, fordi alt sovs har jo sine forskellige genre. En gang var det meget brun sovs. Jeg ville ønske, at jeg kunne sige ketchup, men det er det ikke. Jeg kan godt lide ketchup, men det er ikke, fordi jeg sådan ikke kan undvære det. Jeg tror, jeg er meget ude i sådan noget mayonnaise. Den er også god. Eller bærnæs, den er også god. Ja, det går til det meste. Også godt lide chilisauce.
det kan også noget. Jeg kan ikke sådan se en, det tror jeg simpelthen ikke på, jeg kan. Nej. Det, den er lidt svært. Ja. Hvad er din yndlingssovs? Jamen, det er også noget brun sovs eller bernæse, tror jeg. Ja. Måske en mix af de to. Ja. Lidt ulækkert, men lidt godt. Ja. Ja, jamen det var det, vi kunne nå for i dag. Jamen, tak for det. Selv tak. Og vi skal, hvis I har lyst til at se en video, Spis eller Sig Sandheden, hvor Umut også er med, så skal I trykke op i venstre hjørne. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe og trykke på klokken, hvis I vil have notifikationer om, hvornår vi lægger en ny video ud.